Strømkildemodellen. Ifølge modellen består batteriet af en perfekt spændingskilde, som hele tiden har en fast spændingsforskel og en indre modstand. Den stiplede kasse er batteriet, som vi kan se på modellen. Når et element belastes og trækker en strøm, falder spændingsforskellen over dets poler, også kaldet polspændingen. Ved hjælp af denne model kan man beregne polspændingen, men dog er det ikke helt præcist, fordi man i virkeligheden også skal tage hensyn til, hvor meget batteriet er afladet, hvor mange gange det er blevet genopladet og temperaturen i batteriet. Derfor er det vigtigt, at man husker på, at dette er en model og kun en model. Den perfekte spændingskildes spændingsforskel kaldes for hvilespændingen og betegnes U0. Spændingsforskellen mellem ledningerne på batteriet kaldes UP. Polspændingen er det samme som spændingsfaldet over den ydre modstand, som man kan se i højre side af modellen. For en strømkildemodel som den forrige model kan polspændingen udregnes ved hjælp af denne formel. Da vi i vores model har to modstande i serie, gælder det, at R samlet er lige med R indre plus R ydre. Hvis vi betragter Ohms lov, U er lige med R gange I, får vi U0 er lige med R indre plus R ydre gange I. Og hvis man ganger parenteserne ud, får vi at U0 er lige med R indre gange I plus R ydre gange I. Nu kan man benytte vores tidligere viden om, at polspændingen er det samme som den ydre modstand. Kan man skrive, at U0 er lige med R indre gange I plus U polspænding, da U polspænding er lige med R ydre gange I. Ud fra ovenstående formler kan man udlede vores oprindelige formel til at beregne polspændingen, som hedder UP er lige med U0 minus RI gange I. Ja, og her skal se et billede af solen, som rammer en plade med solceller i. Denne plade den er placeret med en hældning på 35 grader på taget. Når solen den rammer jordoverfladen, så sker det med omkring 1000 watt per kvadratmeter per sekund, eller 1000 joule per kvadratmeter i sekundet. Og hvis vi fik solens energi direkte, så ville vi have fået omkring 1370 joule per kvadratmeter. Men det gør vi ikke, eftersom at den lige skal igennem skyer og atmosfæren osv. Solpanelet det er lavet af tynde siliciumskiver, og hver eneste celle kan levere op til 0,6 volt. Solcellerne det kan deles op i to grupper. Den ene gruppe er monokrystallinsk og polykrystallinsk, mens den anden gruppe er tyndfilmceller. Monokrystallinsk og polykrystallinsk det er lidt bedre end tyndfilmceller, dog så kan tyndfilmceller det kan bruges i skygge og lidt mørkere steder. Og det som vi ser her, det er et luftsolfanger. Det vil sige, at den laver varm luft, selv når det faktisk er køle udenfor. Bare der er solskin og masser af solenergi. Og det der sker, det er vores solceller. De bliver udsat for lys, som kommer igennem en klar plade, som virker isolerende. Ja, og herefter der udvikler cellerne varme, fordi der frigives en masse elektroner. Den varme den søger opad, og for at den ikke skal fise ud, så har man valgt at lave nogle åbne spalter om bagpå, så den kolde luft den kan presse den varme luft ind, og så derfor så ryger den varme luft opad. Og det er ret effektivt, hvis man vil have varme. Termoelementer. I et termoelement er der en spændingsforskel på to elementer, hvis der er en temperaturforskel på konstanttråden i elementet. Termoelementer bliver normalt brugt til temperaturmålinger, eftersom spændingen er ekstremt lav og ikke udsender ret meget varme. Man kan også bruge Peltier-effekten, hvilket går ud på at sende strøm igennem et termoelement. Her bliver det ene punkt varmt, mens det andet bliver koldt. Et sted hvor det også bruges er i køleskabe, som skal være lettere små. Forsøg med termoelementer. For at få den størst mulige spændingsforskel benytter vi os kogende vand og isvand. Vi starter med at koge vandet, som vi tilfører til et målebæger. Herefter tilfører vi isterninger til vand ved stuetemperatur for at få den ønskede isvand. Ved hjælp af et voltmeter, 2 ledninger og en konstantantråd kan vi nu måle spændingsforskellen. Vores målinger viser et negativt tal, minus 3,7 volt. Havde vi vendt ledningerne om, havde vores måling givet et positivt tal.